der forskel på, hvordan mændene håndterer det svære i forhold til kvinderne? Man kan sige, for det første, så er de ikke så gode til at snakke med andre om det. Altså når vi, for eksempel inde på Rigshospitalet, hvor jeg arbejder, når vi ser, når mænd og kvinder får en alvorlig diagnose, så ser man jo meget ofte, at når mændene har fået en alvorlig diagnose, så sidder de på en bænk for sig selv og kigger ud i luften og er alene. Mens omvendt, så når kvinder får noget alvorligt, så er det meget tit, de straks snakker med en hel masse andre om det. Så det der med, om man søger væk fra andre eller sammen med andre, det er i hvert fald en meget stor forskellig del i det at få en krise. Og så er det der med, om mænd de har en større tendens til at bedøve sig selv og ikke mærke efter og ligesom hurtigt væk fra smerten ved at drikke alkohol eller tage stoffer. Og det tror jeg er en vigtig forskel mellem kønnene. Ikke? Så det der med ligesom at trække sig væk fra andre, og det der med at bedøve sig, det tror jeg er noget, som er virkelig forskelligt for mænd og kvinder. Har kønnene så også forskellige strategier til at komme ud af det igen, udover det med bedøvelse? Ja, der er jo det der med, at kvinder søger hjælp og snakker med andre, og det er jo en måde at komme ud af det på, og mænd har nogle hvad kan man sige, meget ofte mangler nogle måder at kunne dele det med andre. Når jeg ser på, hvordan mænd kommer i behandling, for eksempel hos psykolog eller hos andre, så er det jo meget, meget tit, de er skubbet derhen af andre. Og det kan godt være, at det, så, at det er kvinder også ved, at det er nogle gode veninder, der hjælper dem hen til tingene, men for mænds vedkommende er det jo meget ofte, at det er deres arbejdsgiver, deres kone, eller politiet, eller kriminalforsorgen, der siger, at nu skal de gå i behandling. Er mænd mere følsomme end kvinder på sin vis, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke, man kan sige, men man kan sige, at ofte så kan mænds følelser bygge sig op indeni, fordi de ikke kommer så meget ud med dem, kan man sige. Er en trykkog, eller hvad? Ja, det kan man sådan set godt sige. Hvis du ikke er vant til at snakke en hel masse om små ting, så er det også svært at begynde at snakke, når det bliver lidt større og lidt større. Så på den måde kan man sige, at det samtidig bygger så voldsomt op inde i mænd, og derfor så tænker man, samtidig tænker man, at mænd ikke har så voldsomme følelser, eller ikke føler så meget, men samtidig så er det sådan, at de er så voldsomme, så de ikke ved, hvad de skal gøre af dem, fordi de ikke er vant til at snakke om dem, og det kan jo så eventuelt eksplodere, men det kan også bare være, at mænd forsvinder, skrider fra det hele, gør alt muligt, fordi han ikke rigtig kan komme ud med lidt af det ad gangen, ikke? Ja, det er jo fordi, at hvis man er ked af det, så tager man sig af. Det er ligesom med de små børn, når de græder, så går man hen og trøster dem og tager dem op og giver dem sutten, hvis de har tabt dem. Men hvis nogen begynder at blive vrede og aggressiv og sådan noget, så er det jo ikke så let at føle medfølelse. Sådan er det jo ikke. Hvis man føler sig truet af et andet menneske, så er det meget svært at føle medfølelse for det, synes jeg. Ikke? Så på den måde kan man sige, at det er de måder, mænd reagerer på, ikke så let vækker medfølelse, som de måder, kvinder reagerer på. Og derfor skal man jo ligesom kunne se bag om den der udadvendte voldelige handling, men det er ikke fordi voldelig handling under nogen omstændigheder bør være acceptabelt. Det synes jeg er samtidig vigtigt at sige. Mm-hmm. Hvordan skal manden mødes som klient i forhold til kvinden? Meget ofte starte at snakke meget, meget mere konkret om nogle konkrete handlinger, nogle konkrete hændelser, nogle konkrete ting, snarere end ligesom, hvordan har du det, og hvad føler du og sådan noget. Og det tror jeg er en meget typisk ting i forhold til hvor man starter en kommunikation, at man ofte skal starte sådan med nogle meget mere, kan man sige, konkrete, nøgterne måder at gå til det på. Det tror jeg er en vigtig pointe. Ja, det er jo meget svært, fordi det kan være svært for mange mænd at være. Altså, så skammer de sig over, at de har det, som de er, og ikke kan leve op til, hvad de tænker, deres partner gerne vil have, de skulle leve op til. Så jeg synes, det kan være svært at sige, men jeg tror, det kan være meget vigtigt at snakke meget konkret med manden. Og det er vigtigt ikke at komme med råd, før man bliver bedt om at komme med råd, og ikke give hjælp, før man bliver bedt om at give hjælp. Og så tror jeg, det er rigtig godt stadigvæk, at mænd er dem, eller at partneren også skubber manden i behandling. Altså næsten alle dem, jeg har i behandling, eller mange, mange af dem, der er det jo konen, der ringer og siger, jeg tror, min mand har en depression. Okay, kunne man komme til at snakke med ham? Ja, han sidder lige her ved siden af. Så det der med, at mænd skal skubbes i behandling, det er godt nok, for de får noget ud af det. Men samtidig skal man lade dem være i højere grad i fred, altså meget lade dem være mere i fred, end hele tiden pukke på dem. Gør det meget kontant, nu snakker vi her, og så er det slut med det. Hvordan kan man blive bedre til at lytte til manden? Altså, det er selvfølgelig svært, hvis han ikke siger noget. Det ved vi jo samtidig, men altså igen, så tror jeg, at det der med at starte med at snakke konkret er den rigtige måde. Når kvinden siger, nu skal vi snakke om, hvordan vi har det i vores forhold, så bliver manden jo fuldstændig svedig og hvid i ansigtet og lige ved at falde om, ikke? Fordi at det er alt for bredt at starte på den måde, når eksempel klokken den er 12:30 fredag aften, nu skal vi, og nu er det din tur til, at du siger, hvordan du synes, det går i forhold, siger konen så til ham. Ikke? Hvad kan du så det, sige? Skal sige, har du lyst, skal vi snakke om, hvordan det går i forhold? Og hvis han ikke vil, så kan man ikke tvinge folk til
Altså man kan tvinge dem til truet, men man kan ikke tvinge dem til at drikke, som det hedder. Og derfor så er... altså der er ikke nogen god råd til, hvordan man skal klare sig, men man skal jo ligesom finde ud af, hvad er det, man kan lide ved hinanden i et parforhold som udgangspunkt for at komme til at snakke ordentligt, tror jeg. Ikke? Hvad var det, der var så sjovt ved ham engang, som er samtidig det, man synes... Altså mange kvinder synes jo, deres partner, de var sjove og kvikke og drenget og alt det der, det de lærte mig at kende. Det blev kvinder jo meget fascineret af ved drengene, ikke? Så går der 10 år, så er de uansvarlige og vasker aldrig op og rydder aldrig op efter sig, og så går man og pukker på det. Så det er også ligesom lidt at finde ud af, hvad var det egentlig, man var fascineret ved hos hinanden. Det tror jeg også er en meget vigtig pointe at huske det, når man er i krisesituationer. Hvad så hvis han siger nej? Vi ved med at sige nej, det vil jeg ikke snakke om. Så vil jeg skride for ham. Hvordan viser dårlig selvværd sig hos en mand? Det kan være, altså på mange måder. Nu var der lige en hen og sige til mig noget af det, vi skulle tænke på, det er, at mange mænd skammer sig over ikke at kunne leve op til det, de skulle leve op til. Ikke? Så det der med at føle skamfuldhed, og det kan jo lige så godt vise sig som, at man trækker sig og bliver indadvendt, som at det kan vise sig ved, at man bliver vred. Altså nogle mænd reagerer med vrede over for skam. Ikke? Altså, så det kan være, jeg tror det er vigtigt at sige, at der er ikke bestemte symptomer på nogle af de her indre følelser. Indre følelser kan vise sig på mange forskellige måder som udtryk. Så man kan ikke finde ud af, hvad det handler om, før man kommer i kontakt og ligesom får snakket om, hvad er det så egentlig, du tænker på? Altså, når vi ser symptomer og sådan noget som håbløshed, hjælpeløshed, så er det jo meget, hvad føler du dig hjælpeløs overfor? Hvad er det, du føler håbløshed overfor? Så man ikke ligesom siger en tilstand, det er bare, at det er noget. Mennesker tænker jo over virkelige ting og konkrete ting.